den Mordhånd. Og den åndende, så det er de junge, der prøver fra en Bob Marley, det må det ikke gå i god fag. Det er en hegn og en helt Marley, det er for sådan det. Hvordan er det? De kønner jo vist til tåren, kønner vi lagt af forstået? Kønner vi lagt af forstået? Okay, det er sang af yo, men I møder, kønner vi vist til mindre, okay? Okay! Wow!